Hej alle sammen, mit navn er Jakob fra Løbeshop, og ved min side der har jeg Kasper. I dag der skal vi tale lidt om, om vinterpåklædning og vinterløb. De kolde, våde, mørke vintermåneder er ved at være over os, og det kan for rigtig mange godt betyde, at det kan blive lidt sværere at komme afsted, på grund af at man er bange for at fryse. Men sådan behøver det ikke nødvendigvis at være. Nej, altså jeg har også selv lidt udfordringer med at komme ud, når det bliver vådt og koldt og mørkt osv., men som der er et gammelt dansk ordsprog, der siger, at der findes ikke dårlig vejr, kun dårlig påklædning. Og det leder os passende hen til tip nummer 1. Ja, du har jo nemlig taget noget tøj med, Gade. Det har jeg lige præcis. Jeg har taget tre stykker tøj med her. Tre stykker tøj fra mærket Liberty. Et par tights, en trøje og en jakke. Det første produkt her, det er det, jeg kalder det inderste lag, et basislag. Det er en merinouldstrøje. Merinoul, det er et rigtig, rigtig smart materiale. Det er svedtransporterende. Det er temperaturregulerende, og så er det bare super blødt og behageligt at have på huden. Ja. Så det kunne være et godt sted at starte. Det er dejligt varmt, og det her med, at det er varmt, det er en vigtig pointe, fordi at vi kan godt være fristet til her i vinteren og tænke, at jeg skal have en masse tøj på nu, fordi jeg er bange for at komme til at fryse, men det er ikke nødvendigvis en rigtig måde sådan lige at tænke derpå. Nej, fordi hvad er det tippet, det er i forhold til, hvordan du ligesom... Hvad du tager med af tøj? Jeg er ikke bange for, lige når jeg stiller mig ud af døren, at jeg lige fryser bare en lille smule. Det går lynhurtigt over igen, når man begynder at løbe. Så ikke vær så bekymret for, at du lige fryser bare en my, når du træder ud af døren. Nej, du må gerne have lidt den der følelse af, så når du kommer ned, så er det, du skal i gang, fordi det er lidt koldt. Ja, du får lynhurtigt varme, så det skal du ikke være bekymret for. Ja. Så klæd dig på lag til lag, så kan du nemlig også tage et lag af, hvis det er, du begynder at få det rigtig varmt. Produkt nummer 2, det er et par tights. Ja. Og der findes almindelige tights, og så findes der sådan nogle vinterudgaver. Og de her vinterudgaver, de er lige en smule mere foret end de almindelige tights. Så de bidrager bare med noget mere varme, og det er bare behageligt, hvis man har tendens til at fryse omkring benene. Så altså et par vintertights, de findes, og Liberty, de laver også nogle her, som jeg selv har været rigtig, rigtig glad for. Det er en klar anbefaling. Det sidste produkt her, det er jakken. Den er vindtæt. Det er en rigtig god egenskab. Så er den let og tynd. Og så er den nem at pakke ned. Og det er sådan set de vigtigste elementer, i hvert fald for mig, når jeg kigger efter en jakke til vinteren. Du kan også godt finde jakker, der er meget varme og tykkere. Og det kan også være rigtig godt, hvis temperaturen bliver rigtig lav. Ja. Ja, så lille opsummering på det. Det er klædt på i lag. Og du må gerne fryse en lille bitte smule. Tip nummer 2. Ja, jeg har taget nogle sko med. Fordi de fleste af vores kære skoproducenter, de er jo begyndt at lave sko, altså deres klassiske daily trainers i vinterudgaver. Så her, der har vi ligesom en Adidas Solar Glide GTX. Så der er Gore-Tex fori. Så de der vandpytter, de får ikke bugt med skoene, når du møder dem, enten på din skovtur eller ude i de danske byer, og... Generelt, når du kigger på vores hjemmeside og ser bogstaverne GTX... GTX betyder Gore-Tex. Så betyder det Gore-Tex. Og det betyder vandtæt. Og det betyder meget vandtæt. Udover det, så har du også en lidt grovere sål på nogle af de her vintermodeller. Så hvis det er isede, så står de stadig bedre fast. Hvis man ikke er til helt vandtæt, hvilket jeg personligt ikke helt er, jeg kan egentlig godt lide, at min sko den ånder lidt og har ikke de store problemer med egentlig at få våde fødder, så kan du gå over i sådan en model her. Det her er en Saucony Triumph 20. Men den hedder så ikke GTX? Den hedder nemlig ikke GTX. Den hedder Run Shield, fordi det Saucony egentlig har gjort, det er, at de har lavet deres egen en lille smule tykkere overdel på den, og så lavet den vandafvisende. Så den kan stadig ånde, hvilket jeg er stor, stor fan af, men samtidig så kan den også skyde vandet af. Så hvis du er til en lidt mere åndbar sko, som stadigvæk giver noget beskyttelse for elementerne, så er for eksempel Run Shield varianterne rigtig gode. Hver af de her skomærker, de har ligesom deres eget... De kalder lidt forskelligt. Gore-Tex er bare sådan... Så ved du, den er vandtæt. Men ellers så gå ind og kig beskrivelsen præcis, hvad det er, de gør. Kasper, hvis man er som mig, godt kan få rigtig kolde fødder. Ja. Yeah. Kan man gøre noget andet så? Det kan du tro. Ja. Det man kan gøre, det er at skifte sommerstrømperne ud med sådan et par vinterstrømper. De er så ikke helt vinterstrømper, de er egentlig bare lidt tykkere. Det er par uldstrømper. Det er par uldstrømper i merinoul, samme materiale som vores kære overdeler. Det er fra et mærke, der hedder Smartwool. Alt fra Smartwool, det er lavet i merinoul, så det er egentlig dejligt nemt. Det der er fordelen ved den her type strømper, det er, at du får udnyttet det her merinouls materiale.
Så selvom dine fødder de for eksempel bliver våde, så varmer merinoul stadigvæk. Og merinoul kan faktisk absorbere det op imod 30%. Ja, 33% i vand, og stadig føles tørre. Så hvis du får lidt våde og svedige fødder om vinteren, og så de begynder at blive lidt kolde på grund af det, så overvej at gå over i et par merinoulstrømper. Du behøver egentlig kun et par, fordi det der også er ved den, det er, at de har antibakterielle kvaliteter. Så hvis du skal bruge et kvalitetsstempel, så havde jeg tre par merinoulstrømper med en tur i Nepal. Og de blev ikke vasket i 2 uger. Jeg roterede dem bare. Spændende. Ja. Ja. Så det virker, det her. Det her materiale her. Og så har vi et sidste tip. Tip nummer 3. Og det var noget, vi i hvert fald var enige om. Ja, det er... Jeg vil ikke sige, at det er et overset emne. Det er et rigtig, rigtig, rigtig vigtigt emne. Og, overset og det, emne. Ja. Sikkerhed. Sikkerhed. Ja, for det handler nemlig om at blive set. Og det gør du rigtig godt ved at have sådan en... sådan en refleksvest på. Her har jeg lige et eksempel med fra mærket Elevate, hvor du har både nogle LED-lamper, og så har du noget refleks i resten af vesten her. Og det er en rigtig god måde at gøre dig selv synlig på ude i trafikken, lige om det er inde i byerne eller ude på landevejene, hvor der kan være rigtig mørkt og komme nogle få biler forbi, så er det bare en rigtig god idé at have en refleksvest på. Ja, altid være synlig. Hvis du har prøvet at køre bil, så ved du, hvad du snakker om. Den der cyklist, der kommer forbi, som ikke lige har lys på, kan bare være et kæmpestort faremoment. Så sørg for at blive set. Det kan godt være, man ser lidt bøvet ud, men det gør man altså også, når man bliver ramt af en bil. Ja, og det er en rigtig vigtig pointe, at det her det er ikke kun for vores egen skyld, men også for alle andres skyld. Ja. Så have noget refleks på derude alle sammen, og pas på jer selv ude i mørket. Ja. Og der er også en anden måde at passe på sig selv på. Og faktisk også få noget mere ud af sin vinterløbetur og forlænge. Det kan man. Tidsrummet lidt. Det kan man. Det kan man med sådan en pandelampe. Det kan man med en pandelampe. Og den er selv god, når du er inde i byen. Fordi gadelys, de giver kun så meget belysning. Så når det begynder at blive iset og sned og så videre, så er det altså godt at have sit eget spotlys med. Fordi så ser man altså bare lige den isplet lidt bedre. Samtidig er en af mine store nydelser om vinteren at løbe i skoven fuldstændig palle alene. I mørket med en pandelampe. Ja, det er en af de små glæder i livet. Ja, det er en ret vild oplevelse, hvis man har været vant til at løbe meget ind i byerne, hvor der er masser af lys. Så prøv at bevæge dig ud i skoven med en pandelampe. Ja, det giver en helt anden oplevelse. Og der er tonsvis at vælge imellem. Sørg til gengæld for, når du er nede omkring... når det er nede at blive rigtig mørkt, og du ikke har nogen kunstig belysning i skoven, så sigt efter noget, der er 300 lumen eller over. Mm. Det er i hvert fald tippet herfra, så du får en god, lang lyskegle, som også giver masser af bredt lys. Og der er masser at vælge imellem. Det tror jeg var de 3 tips. Ja, I kan finde alle produkterne på løbeshop.dk, og så er det bare at blive klædt på til vinteren. Vi ses.